dansen sidder ved klaveret. Meget har han ikke komponeret, men årets melodi skal gøre ham kendt og vi. Do, re, mi, fa, sol, mon, de, du, med mol. Mozart Jensen slider i det med at finde melodien, for de toner giver millioner, hvis det bliver en evergreen. Gamle Mozart skrev en masse, men det er ikke pop i dag. Mozart Jensen tænker derfor på, hvad folk i dag vil have. Skal det være disco-ryd?